Martin for C4-tour, der bærer det mig, Dahl Halgaard fodbold nu. Har du noget kendskab til modstanderen for? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har faktisk ikke rigtig, jeg kan nok sige det flere gange, noget kendskab til nogen i min gruppe, men er de sundt. Men jeg tror, det bliver en svær kamp. Hvad skal I gøre bedre fra sidste 2-0 nederlag? Vi skal være bedre til at holde vores aftaler. Vi skal være bedre til at skubbe frem i kæderne og skubbe på vores chancer. Så det er i hvert fald vores fokuspunkter, som sidder lige nu. Forsigtigt bud på et resultat, så er vi godt og glade. 3 point, det er så godt. Men jeg har tattet på en 3-2, og så bliver det tæt. Tillykke. Tillykke. Jo, tak skal du have. God kamp.